EA har for en gang skyld valgt ikke at være totalt røvsyge, kedelige mennesker. Boy, ain't no fucking way, boy. De har rent faktisk udgivet intet andet end et Inform Olivier Giroud målmandskort. De gjorde det engang, kan jeg huske, tilbage i FIFA 13, tror jeg det var, udgav de et Felipe Melo Inform-kort, ham brasilianeren fra Galatasaray. Ho! Man tænker, det kan de ikke finde på længere. Jo, de har, og jeg har ham på holdet. Mine damer og herrer, 4 fish-rated keeper, og lad os da bare lige starte med til at kigge på kortet, fordi det ser jo egentlig rimelig godt ud. Han går for 30k. And that's a great price. Ikke sådan det vildeste i verden, men statsen er okay. Og det vildeste hele det er, jeg har læst noget med, at han vil skulle... Altså, de har nogle ekstra in-game stats ud over det, man ser her, man kan se det inde på footbin. Og det er sådan noget, han har sådan 99 i reaktion eller sådan noget. No, I don't believe it. Jeg fandt den faktisk her på footbin, og den er god nok. 99 reactions. De stats der i sig selv ser bare crazy ud, fordi legit, du kunne jo smide ham op på en striker in-game og se, hvor god han var. Det kunne faktisk være sjovt at prøve det også. Skal vi ikke bare prøve at hoppe ind i nogle kampe? Jeg sætter ham ind på mit standardhold, det som egentlig også bare brugte i Weekend League sidste weekend. Shut the fuck up, no one cares. Know your fucking place, trash. Mine damer og herrer, lad os prøve at se, hvad det her det bliver til. Noget simpelthen i første kamp, en der hed Lortespil, kunne jeg lige nøje at se. Realistisk. Han er tydeligvis AFK. Darwin, tak. Der var den der. Godt spil. Mega lækker spil det her. Og kom on. Vi har den nu. Darwin Nunes. Dårlig afslutning. Ja tak. Paulo Dybala. Den har vi. Ikke nogen indenfor. Okay. Piesa har bolden her. Lille lækker dribling. Og så er der da basse. Så er han løbet. Darwin Nunes sætter Damian fuldstændig. En win mod Keeps. Og han gør det til 2-0. Godt spil. Memphis. Han er løbet. Kan ikke få taklet ham. Olivier Giroud, come on, mand. Det er derfor, vi købte ham. Hold kæft, den redning. Er der mulighed igen? Det er der da. Skal vi få den prikket? Martinelli, han er hurtig. Åh, men det var Bremer også. Men han er ikke så god til at holde bold i. Det var Martinelli. Heller ikke. Det var Damian heller ikke. Okay, Martinelli, afslutning. Hold kæft, det er et klumpspil. Åh, det er godt. Det... Giroud, ja tak. Sikre hænder. Åh, det er vanvittigt godt spillet. Kan vi komme på tværs? Sjov han. Nemt. Altså, det er ikke fordi, han har haft super mange chancer med modstander, men de sådan par afslutninger, han faktisk har haft, så han bare pillet stille og roligt Giroud, specielt den første afslutning. Olivier! Det var sgu godt taget. So far, so good. Åh, det er godt spillet. Giroud! Okay. Ja, okay. Så alt det jeg sad og sagde i alene, det kan vi så flytte direkte i skraldspanden. Det var satme elendigt, det der Giroud. Helt med elendigt, det der Giroud. Okay, der bliver jeg sat for lidt. Olivier Giroud, vi rykker på Keeps. Come on, vi er så tilbage. Giroud, jeg har aldrig sagt noget dårligt om dig overhovedet. Ah, det kan spille Chiesa. Come on, 3 tilbage i front. Eller, det var vi hele tiden, men tilbage med 2 mål i front. Vi har muligvis en omstilling her. Det har vi da. Nunes. Ej, for det. Han er simpelthen en chef. Og der bliver pauset, og der bliver højst sandsynligt også quittet. Ja, så falder til Dybala. Får den igen her. 1 mod 1. No Keeps. Oh my god. Okay. Oh my god, så ind på stregen lige bagefter. Come on, man. Åh, oh, det er godt lavet. Åh, oh, jeg bliver for... Åh, det er sådan godt lavet. Han er så hurtig, men Giroud, han er vanvittig. Der er en med refleksionen. Come on, man. Der er ikke offside der, det tror jeg faktisk ikke, der er. Men Giroud, han står der altså bare derinde igen. Hold kæft, hvor tager han nogle vilde bolde i den her kamp her. Oh my god, den blev lige rettet af, men Giroud igen. Han står der bare. Afretninger eller whatever, hvor bolden kommer. Han snupper dem alle sammen, mand. Det er sat med en god bold. Men hvem står der? Hvad kan han på Jørgens Park? Lad os se. Oh shit, det er faktisk bare farligt, men han stopper den alligevel. Hold kæft, hvor er han god. What the fuck? Hvorfor har han unironically været sådan min bedste spiller i den her kamp so far? Altså, det er faktisk ret vildt. Ja tak, den tager vi da. Dybala. Hvem finder vi der? Vi finder Bernardo Silva. Hvordan går den igen? Heller bliver det før til, og der står 0-0. Og jeg vil bare lige hurtigt sige, altså, som jeg sagde, var inde på også før, Giroud har legit været min bedste spiller. Men det skal også sige, der har været kæmpe chancer i begge ender. Altså begge keepers i den her kamp her har været fænomenale. Til alt i alt er der 2,5 expected goals samlet sammen. Og den står 0-0. Ja, det er godt spil. Darwin. Det var meget frækt. Meget frækt afsluttet. Sorry.
What? Den ligger rigtig godt, den der, og så er der altså 1-0 til os, og det er fortjent, vil jeg sige. Det kunne man have sagt til begge to, men generelt vil jeg bare sige, der var en af os, der fortjener at få et mål. At det så bliver mig, det klæder vi selvfølgelig ikke over. Oh my god, okay, thank fucking god, thank fucking god. Vi scorer igen, anden hjørnespark i streg, vi scorer på her. Først var det Ruben Dias, den her gang var det, hvad hedder det, Araujo. Så det der, det er en rigtig, rigtig god og farlig bold. Ja, så er der sgu friløber der. Og Giroud. Hvad skete der? Nej. Han brændte legit, men fordi jeg flækker ham bagfra, så får han straffesparket. Hvor er det dumt. Nå, men Giroud på straffespark, så vi får testet det hele, fuck it. Kan han snuppe den her? Det kan han fucking! Come on, man! Hvor er det vanvittigt! Jeg ved selvfølgelig godt, i den situation er det jo mig, der rykker ham. Men stadigvæk, hvor er det fuldstændig vanvittigt! Nej, ikke score lige bagefter. Hvis han scorede lige bagefter det der, det havde været så antiklimatisk, bro. Seriøst. Men okay, sygt taget af Giroud igen. What the fuck? Altså også bare stopper straffesparket det hele. Men måske kan vi her. Chiesa den her gang. What is the goalkeeper doing? Why are you there? Tak. Det var faktisk dejligt. Det var faktisk meget rart, han gad at gøre det, fordi jeg håber, man ikke får noget at afslutte, når der er keeper på i den her kamp her. Så det var egentlig meget rart. Okay, går han bare total? Ja, okay. Nu han har givet op. Han er købt. Get the fuck out of here! Oh well, mine damer og herrer, 4-0 blev der fløjtet af til her. Og til sidst har min modstander basically bare givet op. Får en super sejr her. Altså, fair nok selvfølgelig, at nogle af mine offensive spillere også får en god præstation. Chiesa med mål og assist, Dybala med en basse og spiller en rigtig god kamp. Men Olivier Giroud, oh my days, clean sheet. Og han har altså i alt, hvad står der herovre, 8 redninger, inklusiv et straffespark. Tænk hvis det straffespark går ind, det kunne være en helt anden kamp. Lige pludselig, så er det fået 2-1 til mig, og så kunne det lige pludselig blive shaky. Vi prøver at vinde en kamp til, mine damer og herrer. Jeg tænker lige at tage den her kamp, og så kunne det faktisk være sjovt at prøve at tage ham in-game og sætte ham op på angriberpladsen bagefter. Bare lige for at se, om han kan købe deroppe også. Hold derop. Okay. Hvor det lækker spillet. Der skal være mål. Han har også Giroud på kassen. Min modstander har også Giroud på kassen. Let's go. Okay. Ja, som jeg var inde på før. Det her, vi møder en metaspiller. Det her er en, der ved, hvordan man... hvordan man spiller FIFA. Det er en, der ved, hvordan man scorer gode mål. Jeg vil sige, i det her tilfælde, der kan Giroud ikke gøre super meget. Han er op imod meta, en meta-rev ham her, så ikke så meget at gøre. Ja, så igen, vi ved, hvad den gør. Den rører ind over. Giroud med en god redning den her gang, tænker jeg. Han er første redning i kampen. Det var da altid noget. Oh my god, okay. Wow. Ja. Så ja, jeg har selvfølgelig regnet med det. Når du har hjørnespark, hvis du ved, hvad du laver, så scorer du på dem hver gang. Det gør ham her. Der er sgu ikke så meget at sige til det. Giroud, den her gang. Okay, fedt nok. Ej, det er godt spillet. Goddammit. Jeg føler, at alle afleveringer, jeg forsøger at lave offensivt, rører til den helt forkerte spiller. Alle afleveringer, han laver offensivt, de ligger lige fødderne på hans. Det er pisse frustrerende. Det er godt spillet. Ja, kan vi få en basse måske? Det kan vi da. 4-1. Thank god. Oh well. 4-1 taber vi her. Der må være igen. Vi kan bare have ham en god spiller med modstander, men han abuses så også bare alt, der var OP, så det var lidt nødvendigt at spille mod. Men sådan er det. Men, mine damer og herrer, der er en sidste ting, vi er nødt til at teste her. Og det er basically bare, hvor god er han i angrebet? Så jeg smækker Nian Martinez op på striker, tænker, at det jeg gør in-game er bare at bytte rundt på dem, så let burde det være. Det er akavet. Okay, det er virkelig akavet det her. I guess vi er nødt til bare at gøre det sådan her så. Vi er nødt til legit bare at starte ham sådan fra start. Vi har den der. Okay, Giroud. Oh my god, det er synd. Har den igen. Giroud. No chance, Nick. Chill. Og muligheden igen her. Olivier Giroud. Oh my god, are you serious right now, bro? Stærk, du bare da. Giroud med boldkontrollen, come on. Han får den igen her, Giroud. Lav nogle lækre finder. The skills to pay the bills. Come on. Det var decideret lente der. Det var fucking håbløst. Ah, I'm stupid. Nej. Hvad foregår der? Hvad lavede han? I don't know, Jeff. Se, nu er der en god mulighed her. Har du Dybala? Vi mangler den der Giroud. Så kommer der! For helvede, Giroud. Sanchez. Bygger Giroud! Ja da! Vi gør det! Come on, man! Well, vi er stadig bagud 2, så vi burde nok ikke juble endnu. Giroud, hvor er du henne? Giroud, han er der! Oh my god! Come on!
vi så tilbage med en comebacket af Giroud her alene. Ah, var det smukt det der, Giroud finder Chiesa udenom Chiesa. Don't know what I'm doing. Shit. Okay, jeg vil lige sige, det er fucking heldigt, men det er godt spillet. Altså, den skal jo selvfølgelig bare være der første gang, uden der er en, der behøver sig at redde den på stregen. Vi er heldige med, den lige går ind, men for satan, det var godt spillet det der. Og det er det altså allerede igen her. Come on, Martinelli. Oh my god, vi er så fucking vanvittige, mand. Come on, dude. Og hvis jeg lige skal komme med et meget hurtigt review af Giroud på angriberpladsen, så vil jeg sige, det var ikke super godt. Jeg ved, han scorede 2 mål, men det skal også siges, jeg feedede ham. Jeg forsøgte hver eneste gang at finde Giroud. Hvor var han? Kom han i løbet? Kunne jeg få den spillet til en mand, der kunne lægge den videre til Giroud osv.? Og generelt, hver gang Giroud rent faktisk havde bolden, så var han meget, meget langsom og sløv. Og jeg vil også sige, det var ikke fordi jeg forventede anderledes, også fordi han har jo fået sit informkort som en keeper, så jeg går ikke ud fra, at de har opgraderet hans almindelige stats særlig meget. Altså sådan hans rigtige stats, hvis han var markspiller, og det er ikke fordi de er særlig gode i forvejen, så jeg tror også, det er lidt med det at gøre. Men det var sjovt at prøve alligevel. Men ja, mine damer og herrer, det var basically det for den her video her. Vi kan lige se det igen her. Havde Giroud op på toppen og fik scoret 2 bas med ham. Det var lækkert. Generelt vil jeg faktisk sige, hvis jeg skal komme med mit oprigtige review af ham som keeper, så var han fuldstændig fænomenal. Og jeg vil også sige, de der 99 reactions der, hvis det er noget, der rent faktisk, jeg ved ikke om det betyder noget for målmandskortet, men hvis det gør, så vil det give god mening, fordi han havde nogle fuldstændig vanvittige reaktioner indgame. Så jeg ved ikke, om det har noget at sige, men hvis det har, så giver det mening. Andet kan sige, men det var her. Det her, det var fucking sjovt. Lidt anderledes video fra min side af, hvor jeg basically bare køber en spiller og spiller nogle kampe med, men det var sjovt at prøve. Lidt anderledes, så jeg håber, det var noget, I nyder at se derude. Og hvis det er noget, I kunne tænke at se mere end, det må jeg selvfølgelig høre det, hvis I ikke, jeg tvivler på det, kommer til at udgive andre sjove kort som det her, det kommer nok ikke til at ske, men hvis det gør, så kunne det være sjovt at prøve. Og ja, jeg kan sige en tak for det, som alle sammen. Peace out.